Halløjsa folkens, og velkommen på endnu en fortrinlig dag her på Rynkebo-serveren. Det er AP her, og jeg er nu klar til ny eventyr. Jeg ved godt, der er gået lidt tid, men der har været lidt forskelligt som drillet, men det kan vi jo snakke om undervejs. Missionen i dag, jamen den er klar. Jeg skal have bygget en grillbar. Det er den, jeg vil gøre klar til herovre. Og det er lige midt i sprogen. Der er også kommet lidt ting hernede, som vi lige kan tage et kig på i løbet af videoen. Men i første omgang, jamen, så skal vi til at have bygget lidt. Grillbaren skal selvfølgelig sælge alt det dejlige mad, som jeg producerer i min base. Og det er jo tanken, at man... tak for det, Slice. Det er tanken, man kommer ind her. Så skal der selvfølgelig være et køkken med en kok og så videre, og så skal der ellers være et par siddepladser, ikke alt for mange. Det er jo en lille bitte grillbar, og så skal man kunne købe lidt lækkeri hernede. Men jeg gør lige klar, og så går vi ellers i gang. Så er jeg klar igen her, og jeg tror, jeg har det meste med, som skal bruge. Jeg tænker, at indgangen bliver her. Det er klart, det skal lige føres op til hovedvejen, og så ellers skal der være nogle... Yes, jeg har fortalt selvfølgelig Slice, at jeg lige skulle optage, og han er lidt med i chatten her, det må I lige tage med. Men man kommer ind her, og så som sagt skal vi have et par borde, stole. Hvis vi nu bare starter fra starten, jamen, så tænker jeg lidt, at der skal være en dobbeltdør. Det behøves jo ikke at være helt lige for, sådan der. Så er det ellers måske, hvad skal vi bygge i dag? Jeg tænker noget stenværk simpelthen. Og så klart på sådan en grillbar her, jamen, der er det jo, jeg har også taget en masse glas med, fordi at tit er der nogle store glaspartier, hvor man så kan kigge ud og se, hvad der sker ude på gaden. Det skal nok blive godt. Lad os få sat lidt mere på her. Mens jeg bygger her, jamen, så kan jeg jo også fortælle, at først og fremmest så har jeg udskiftet mit lydsetup herhjemme. Så jeg håber, at lyden i det her afsnit er væsentligt bedre end sidste gang. Ja, okay. Halløj, væk du. Væk. Så. Så han ild til grillbaren. Ja, det er en god start. Jamen, okay, vi klarer den nok. Der kommer lidt vinduer på der. Måske skal vi faktisk lade vinduerne gå helt ned til. Det tror jeg er endnu bedre. Sådan. Så er der et par store vinduespartier, ikke? Og så kan vi jo... Nu laver jeg bare lige en skitse her i første omgang, så kan jeg altid forfine det lidt efterfølgende. Men hvad nu, hvis man sætter et bord der? Det kunne også være sådan en form for disk, hvor man så kan sidde der og spise sin mad. Og så går væggen ud her. Og det er klart, så skal vi have et køkken herinde. Der tænker jeg, at jeg bruger lidt planker her. Der skal kunne serveres lidt mad her. Man skal også kunne komme ind i køkkenet selvfølgelig. Så der skal måske lige være en åbning der. Der kommer en væg. Sådan der, så kan man komme ind her, så kan man bestille lidt siddepladser herover. Og så forestiller jeg mig også herude, at der ligesom kommer en god stor tekst, som ligesom fortæller, at nu er det her, der er grillbar. Men lad mig lige arbejde lidt videre med det her. Yes, så er jeg tilbage igen her. Og jeg valgte at ændre lidt på designet, så vi nu selvfølgelig har stenkant under vinduerne. Og så forestiller jeg mig faktisk også, at den måde, som bardisken kommer til at løbe på, eller ikke bardisken, men der, hvor man
sidder. Det bliver i stedet for trappetrinnet, jamen så virker det bedre med sådan en half-slap her. Så det fortsætter jeg lige rundt. Så har jeg afmærket her til gulvet, og der er der også lidt planer for, hvad der skal ske der. Først og fremmest så skal jeg selvfølgelig bruge noget carpet. Nu kan jeg se, at jeg er ved at have lidt problemer her i inventoryet, men må ikke, at vi kan smide det der ud. Så skal vi faktisk have noget oak fence. Det skal jeg bare vise jer hvorfor. Men i første omgang så skal vi have det herned. Så skal vi have noget carpet på. Sådan der. Så starter jeg også lige med at lave gulvet herude i køkkenet. Det er mit yndlings ternede gulv. Jeg skal faktisk bare have det hele væk. Og så skal vi bare se her. Så skal vi selvfølgelig have det sorte her. Og vi skal have noget uld. Og så er det simpelthen bare ternet. Rimelig let at lave. Det er selvfølgelig lidt halvfarligt at have et køkken, men må ikke det går her. Sådan der. Det var lækkert. Ude i selve restauranten, eller grillbaren skal jeg huske at kalde det, jamen der har jeg tænkt mig at lave hvidt gulv. Så det gør jeg lige. Og så bygger vi videre efterfølgende. Så er jeg tilbage igen, og som nogle af jer måske har bemærket, så havde jeg helt til at begynde med ikke fået installeret min texture pack. Den er nu på plads, så glasset her igen og de andre ting ser rigtige ud. Grunden til, at der var lidt problemer med det, jamen, det er også fordi, at jeg har fået geninstalleret min computer. Yes, det gik helt galt her den anden dag, så jeg hverken kunne optage eller noget som helst. Og blev simpelthen nødt til i sidste ende at formatere hele skidtet. I den omgang, jamen, der lykkedes det mig selvfølgelig også simpelthen at få slettet min redstone-verden. Så det var lidt uheldigt. Men jeg har heldigvis fået det mest op at køre. Men ellers så må jeg jo bare lave tingene igen. Sådan er det. Her kom bordpladen ind. Klart, vi har også brug for en vask. Der har vi den gode gamle cauldron. Jeg tror faktisk, vi fortsætter rundt her. Og så kan vi bygge lidt ting her. Så sætter vi væggen på. Den kommer til at løbe her. Sådan der. Vi skal lige have lidt mere træ. Det skulle gerne tage den store omgang her. Så kan vi lige få stolperne på også. Sådan der. Det her lag færdigt i hvert fald. Så har vi tre gange glas, og så en sten ovenpå for at lukke af. Så var den der. Perfekt. Og så skal vi selvfølgelig lige have lidt bordplade på herovre. Sådan der. Og så smutter jeg lige over og sover. Og så er vi klar igen. Og der kommer lige en vandhane på. Boop, sådan der. Så skal vi have lavet nogle skabslåger og så videre. Det her det bliver bestillingsbordet, hvor at man lægger sin ordre. Så tit i sådan en bar her, jamen, der er der jo selvfølgelig også lige en form for skrænke eller sådan et hul, hvor man kigger ind. Så kan det være, at menukortet ligesom står deroppe. Godt være, hvis jeg laver den hernede, det simpelthen bliver for lavt. Så der er ikke rigtig ordentlig plads ind. Nej. Jeg prøver simpelthen sådan her. Og så kan vi jo måske lige gå i kisten igen. Og se om vi kan få pyntet måske med en kant. Hvem får lov til det? Gør vi. Sådan der. Fantastisk. Så begynder jeg at tage form. Her hen over indgangen til selve køkkenet. Der fortsætter den selvfølgelig bare henover. Sådan. Goodie. Jeg sætter lige lidt kanter på her. Og så kan vi ellers begynde at kigge
på selve spiseområdet. Der har jeg igen en gang half slabs, jeg skal bruge over på den anden side. Jeg har i hvert fald 8 stykker her. Men ikke det var nok. Det er klart, at man skal jo selvfølgelig kunne, ligesom der, så skal man også kunne stå og spise her. Måske ikke helt ud til døren, måske bare lige et før, sådan der. Og så det, vi rent faktisk skal sælge, det skal vi jo sådan set også have plads til. Det kunne for eksempel stå her. Og så kan jeg jo afslutte det sidste. Vi kan lige grave op her med søjlen. Samtidig med at placere de sidste klodser. Sådan der. Så er det bare langsiden her. Der skal i hvert fald være lidt sten. Og så en del glas. Jeg napper lige noget mere glas. Og sten har vi her. Sådan der. Så ser vi lige, hvad vi kan gøre med det. Sådan der. Og så lidt mere glas. Jeg skal tage en række til. Sådan. Upti. Og så lige forlænge bardisken. Sådan der. Ud i kisten igen. Og hente et par kister. Sådan. Kan vi i hvert fald sælge noget her. Sådan der. Måske også herover. Men nu er der i hvert fald plads til, at man kan stå og nyde sin mad her. Man kan kigge direkte ind i kødet. I kødet, lige ind i køkkenet. Og så skal der selvfølgelig lige pyntes lidt på væggene og så videre. Og så tror jeg, vi er næsten ved at være klar til at åbne baren. Grillbaren. Jeg arbejder lige lidt videre, og så vender jeg lige tilbage. Ja, nu vil jeg lige vise jer, hvor langt vi er nået. Som I nok kan se, så er det blevet skiftet til sprucewood. Lidt mørkere træsort. Jeg synes, det passer lidt bedre. Lavet en stenkant rundt. Skiftet træet her også. Og udendørs. Der er kommet stenkant også på her. Som en form for udhæng på taget. Jeg synes i det hele taget, at det begynder at ligne noget nu. Der mangler selvfølgelig stadig nogle varer. Der mangler nogle menukort. Der mangler noget pynt på væggen. Og så mangler der selvfølgelig en kok. Jeg skal simpelthen ud og have hyret en kok. Så når det lige bliver aften her, jamen, så håber jeg på, at vi kan gå ud sammen og få ansat en kok. Men først har jeg tænkt mig at lave en indgang her til kokken. Yes. Og så er det ellers meningen, at han skal stå her og betjene alle kunderne. Men lad os lige få lavet lidt menukort. Der er et skilt der i hvert fald. Sådan der. Der skal selvfølgelig noget skilt på butikken, men så skal der også noget på her. Og indtil videre, jamen, så har jeg faktisk kun en grillet kylling. Men det er måske også en okay start. Vi skriver i hvert fald her. Hvad koster sådan en stak grillet kylling? En diamant er måske lige overkanten. Det er jeg ikke sikker på, at de har lyst til at betale. De kære Rynkebo-beboere. Men måske kunne jeg sige 2 stakke stegt kylling. 1 diamant. Sådan der. Det var den første vare. Det er klart, det kræver selvfølgelig lige at få fyldt butikken op. Jeg løber lige tilbage i basen og henter lidt og fylde den op. Så er jeg tilbage i basen her, og når man kommer ned ad trappen, så har jeg jo mit opbevaring lige hernede. Her der har jeg ikke så meget nu, men herinde der har jeg fået konstrueret en kyllingfarm, som her de sidste par dage har stået og produceret forhåbentligvis masser af stik kylling, det må man sige. Sådan der. Det er sådan set, hvad jeg kan bære på nuværende tidspunkt. Lad os starte med det. Jeg løber tilbage. Og så videre over til grillbaren, som ligger herovre i hjørnet af sporen. Og her
der skal selvfølgelig serveres kylling, og man kan så købe her og efterlade betaling i kassen. To stakke stik kylling, en diamant. Perfekt. Jamen, jeg pynter lige lidt mere her, og så ellers så venter jeg på, at det bliver mørkt, så vi kan gå ud og ansætte en kok. Jeg er over her i Slices base for lige at låne en anvil. Vi skal jo lige have et navn til vores kok. Han skal hedde Arnold, den glæde kok. Sådan der. Haps. Tak for det. Så er det på tide til at komme ud og lede efter en kok, vi kan ansætte til grillbaren. Mon ikke, at der er nogen, der leder efter arbejde herude et sted. Lad os prøve at kigge omkring. Prøv at løbe herover. Sådan der. Jeg tror, vi har vores nye kok. Ja. Kom med mig. Kom med mig, denne vej. Jobbet er lige herover. Det er lige dig, vi søger. Vi har kun brug for én person, jo. Sådan der. Du følger bare med her. Kom så. Fantastisk mulighed for dig at få job i en grillbar. Vi skal lige over her. Kom med. Nej. Sådan der. Ja, du klarer den nok. Ja, det gjorde du. Det er godt. Så skal vi lige rundt her. Sådan. Op her. Yes. Og så ind i køkkenet her. Se. Upsi. Værsgod. Og så skal vi bare lige have lukket efter dig. Upsi. Sådan. Og så har jeg et navneskilt. Kom så her. Nej. Hvor dejligt. Arnold, den glade kok. Velkommen til. Tillykke med det. Tillykke med jobbet. Du skal nok blive glad for det, og servere meget grillmad. Hvis du ikke ved, hvordan man laver stegt kylling, jamen, så er jeg sikker på, at du nok skal lære det. Men du skal passe godt på butikken. Og så håber jeg, at de andre beboere her vil komme på besøg og handle lidt med dig. Men jeg vil i hvert fald gerne sige tak for denne gang. Og tak fordi du kiggede med. Jeg håber også du besøger de andre her på Rynkeborg-serveren. Og indtil da, jamen, så ses vi nok snart. Husk at subscribe og like, hvis det er noget for dig. Tak for denne gang.